Jeg vil gerne gå så langt at sige, der er større chance for... Følg mig her. Der er større chance for lige nu, at Morten Mønster kommer flyvende med en jetpack ind fra vores altan. Ej, kan du sætte og spille jetpack, man? Det der, hvor med Dennis 14-18 på skulderen. Begge to klædt ud som Batman. Og Jokeren hele. Og har dræbt resten af Danmark i en video game, of course. Inden at Vendetto vinder over skaber. Det er der større chance for at sker. Nicky, kunne du nogensinde finde på at tage et nøgenbillede af dig selv, hvor man selvfølgelig ikke kunne se din tidsmand, men alt andet, og poste på TikTok og så løbe rundt og vise det til, du ved, folk der, hvor du arbejder? Nej. Ikke, altså... Hvorfor er vi ikke på Malphite? Han er ikke flash? Vi skal ud her. Malphite er ikke flash? Hvorfor har han ikke det? Han er ghost. Så dræb. Spil ind i min farmor her. Nej. Oh my god. 3-0 Triss. Hold da kæft. Holy shit. Okay. Ej, vi skulle commit, bro. Vi committed ikke ordentligt. Oh, jeg var helt inde. Vi bare havde snakket med Malphite, hvor han brugte ghost der, og så vi fået ham. Men I guess, altså det er kun nok Draven. Altså, ej, Triss 3-0. Han ved allerede, det er dumt. Men til dit spørgsmål der, så tror jeg ikke, jeg vil gøre det, nej. Men jeg tror, jeg ville godt kunne finde på det, hvis det var fordi, jeg sådan virkelig måske havde været overvægtig, og så havde været i gang med sådan transformation. Så mener? Hvad nu? Kan du ikke lige fix, by the way? Jo, det skal rigtigt. Ej, legit, altså. Selvfølgelig skal du ikke lige rundt og tage nøgenbilleder dig selv, bare fordi du har tabt dig. Altså, kom nå, nej, men jeg kan godt forstå dem, der gør det. Altså, sådan, hvis de har været sådan, altså... Er stolte af den transformering, de har været igennem, så er det da bare fedt for dem. Bro, arbejder i en fritidsklub. Og så alligevel, altså det er skørt, at du slet ikke bare siger instant nej, kan du vel mig? Der er ikke noget W, Nicky, that dirt. Og er det that dirt? Har du egentlig nogensinde været overvægtig? Jeg har været overvægtig? Nej. Ja. Nej. Jeg tror faktisk, du har været ekstremt undervægtig på et tidspunkt. Ja, okay. Tak. Jeg kan huske også, du var rimelig buff, og gik du søs hen og var et skelet. Jeg var rimelig buff, eller hvad? Ja, du var faktisk rimelig sådan, jeg var sådan, jeg husker, jeg sagde det til dig, så jeg, okay, man kan godt se det, og så blev du bare, du ved ikke, fiddlesticks. Ja, det er rigtigt. Det var ret. Jeg døde her, eller hvad? Vi dræber ikke ham der, bro. Åh, oh, shit. Det var det godt spillet af mig, det mener jeg. Nej, jeg mister meget her. Kan du gøre det cam mindre? Hvorfor er ingen, der har sagt noget? Holy shit. Vi cam er jo gigantisk, chat. Folk kigger jo ikke på dig. Åbenbart ikke. Vil du stadig streame, hvis du har 100 viewers? Ja, selvfølgelig, bro. Hvor folk glemmer, at man ikke spawner med 1000. Ja, men det er det, folk er delusional. Bro, jeg har siddet med 10 viewers i fucking et halvt år. Jeg kommer. Det her er kæmpe. Det her er legit decideret kæmpe. Det er fint, det der, vi tager dem. Det er jo cap, du fik sgu da 30-50. Ja, true. Ej, jeg har aldrig siddet med 10 viewers i et halvt år. Det er true. Men da jeg krævede dig første stream, der så du med 30. Så kører vi. Ja, jeg tror måske, jeg sad med sådan en god 50 viewers, 75 viewers i et år, i et års tid. Thoughts på, at jeg skal game imens folk er til karneval. Bro, det synes jeg lyder som en absolut fantastisk beslutning. Man skal huske, at der kun var 30. Præcis. Arbejder jeg har faktisk et spørgsmål til dig, ikke? Ja. Og jeg ved godt, at du selvfølgelig, du vil aldrig nogensinde bytte for noget af det, du har nu. Men kan du nogle gange savne det der med at streame for lidt? Nogle gange? Det kommer an på, hvilket... Ja, det ved jeg, det er så svært. Jeg ved ikke, om jeg savner det. Nu udfordrer jeg dig på det, ikke? Nå, men altså, så lad os sige, at du selv kunne bestemme nogle dage. Lige pludselig, så kunne du trykke på sådan en knap, og så kom der sådan, du ved, 100 ind eller sådan. 50-100 stykker. 2 sekunder. Nej, jeg troede, vi spillede. Lad nu være. Nice, det er fint, hvis vi kan få ham der. Og spille et reset til os, så er jeg slet ikke sur på det her. Nej, jeg er glad for mit liv. Holy shit. Altså, jeg vil sige... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men det kommer an på... Forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår godt, hvad jeg mener. Men i sidste ende, så kan man jo sige... Altså, de 100 real ones, som du spørger, om jeg vil streame for... Udelukkende. De er jo stadigvæk herinde, selvom man har 1000. Så hvorfor kan man ikke bare streame for dem, selvom man har 1000? Kan du følge mig? Så jeg tror, det er det mindset, man skal have, agtig. Men på samtidig, så du ved, det skal det ikke være nogen hemmeligheder. Nogle gange gør det lidt for meget TikTok i den, hvor man, du ved, nogle gange godt kunne savne de gamle dage, eller hvad man nu siger, ikke? Det lugter sgu bare winners queue i dag, chat. Kan du jinxen sådan der?
Ej, vores virker er god, bro. Du er dårlig til League of Legends, tak for det, Reximix. Ses. Du ved, sådan noget der kunne man godt måske lige savne det der dengang. Kan du følge mig? Fordi, ja, sådan noget der humor, du ved, det er ikke sådan noget, der får mig til at grine-agtigt. Vi har fået helt nye computer til klubben. Og så i sommerferien, der er lejlet nogle børn, så vi skal bare sidde og spille League of Legends. Ej, jeg er død her. Nej, jeg er ikke død. Når I spiller League hver dag, eller hvad? Nej, det kommer vi i sommerferien, der er sådan nogle gange tre voksne til sådan noget, to børn, så kan vi bare, ja. Det så gør, sidder vi bare og får løn for at sidde og game. Ja. Yeah. Det lyder da absurd broken. Ja, det skal også hygge. Det gør du også. Hvad snakker jeg om? Det skulle da slet ikke det samme. Hvad snakker jeg om? Sammenligner det? Altså, på en eller anden måde kan jeg jo godt forstå dem. Fordi det er jo et arbejde. Altså, dit arbejde, og mit er også et arbejde, og vi er begge to gamer. Altså, på en eller anden måde har de arbejde ret. Er jo ikke at game. Nej, det er jo lige præcis det. Så på en mere, du får mere løn for at game, hvor jeg får det hver dag. Det er det samme. Okay, men vi er enige om. Hvis jeg arbejder i Netto, og der midt under min vagt spawner en sindssygt stationær computer ude på kontoret, som jeg må sidde og game på de næste 8 timer, så det er luksus. Det er jo luksus. Ja. Kan du følge mig? Det er jo mere luksus end normalt. Det er det, der er min pointe. Ja, okay, ja, det er rigtigt. Har du tjent penge på LoL? Jeg har tjent rigtig mange penge, ja. Jeg har spillet semi-professionelt i et par år. Mange penge for en 3-årig. 3-årig er crazy chat. Hvad har det nu, dit gametag var? Hvad mit gametag var? Jamen, jeg havde det lidt forskelligt. Jeg havde Quality Midlaner. Jeg har heddet Cola Killer. Jeg har heddet Europa Live Kiko. Du hedder Cookie et eller andet. Cookie? Jeg husker ikke, jeg hedder noget altså... Cookie. Der. Han er ikke old. Jeg træber om lige om lidt. Hvor jeg med al respekt, men hvor jeg træt af, at han er W hver sekund. Like, hvor broken er det? Han har det der shield hele tiden. Sønder, kan penge få dig til at søge andre veje? Hvad mener du? En vis chat penge, om du vil lave med at syne, tror jeg. Nå, nej, sgu da. Så havde jeg bare gjort det, så havde jeg bare lavet min idé med den der bilvask. Men den der idé, kan man så også få kommet og vaske sin cykel? Nej, det er ikke premium. Det er kun biler. Ej, man skal virkelig faktisk ikke sove på, hvor mange der subscriber for tiden, det er virkelig en fornøjelse at se. Men jeg tror selv også 1 mil i gæld, ikke? Altså, folk vi støtter. Hvordan var det, du kom i gæld, gamle? Jeg købte sgu en andelslejlighed, så ramte gælden. Jeg mødte Girtemisten i et tog, og han sang legit Svaneflex. Det kan ikke være rigtigt. Der er no shot, Girtemisten har siddet alene i et tog. For helvede, mand. Mors liv på det er crazy. Mener du seriøst det? Søndergaard fanboy. Mors liv. Har du egentlig nogensinde hørt nogle af børnene nede i klubben synge Svaneflex, Nicky? Altså sangen? Ja. Nej, ja, det har jeg. Ja, det har du. Ja. Har du set dem lave TikTok-danse? Der... Nej, det har jeg. Det er nogle af de der børn, de sådan, så lige pludselig, så er der helt stille inde i computerrummet, og så er de bare... I'll be the land of doggy. Den er sgu god nok, gamle. Nej. Så er der også nogle piger inde i sådan vores sådan grøn rum. Der hvor du spillede FIFA faktisk. Ja. Og så lige pludselig så sætter de musik på fjernsynet, og så sætter de Svaneflex på. Hvad sagde du så? Sagde du så, at det er min ven? Jeg sagde, det er nok den fede sang, jeg nogensinde har hørt. Du joinede dem ikke og begyndte at lave TikTok-danse med dem og sådan noget der? Nej, det venter jeg til Roboflex. Koldt. Hvornår kommer Roboflex? Den kommer næste fredag. Next Friday! Nej, jeg skal. Sparkede sådan en lille... Oh, shit! Der er simpelthen ikke nogen her, eller hvad? Hvad er det her? Ja, er det ikke bare en der? Jo, det tror jeg sgu. Okay. Bare en. Nice. Vi gemmer. Ja, tak. Tak. Rulle op i tænkt op med en Svaneflex. Fuck de andre streamer, du ved jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af bordet kunne I køre og fælles. God
aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Rider nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, i andre ligner smølfer.